Og hvad synes jeg så om Experimental Match? Jo, men altså først og fremmest må jeg sige, at jeg er jo ret glad for grundspillet Experimental Match, og jeg synes, at det overordnet set er en fed expansion til spillet, endda en super expansion. Og hvorfor de kalder det det? Det kommer jeg lige tilbage til lidt senere. Der er jo nogle forskellige nye elementer i, og der er jo for eksempel de her spilpersoner. Og jeg synes jo, at det er enormt fedt, at man har flere muligheder og flere personer at spille med, som har alle mulige forskellige spilmekanismer. Nogle af dem er kendt fra nogle af de andre udvidelser til Pandemic, for eksempel nogle af de her, som har evner, der minder om det, som der er i det almindelige Pandemic. Og det er super fint, og det er enormt godt konverteret, synes jeg, til det her terningsspil. Så det fungerer bare vildt godt. Og der er også nogle sjove ting, som for eksempel de nye her, som for eksempel den her Celebrity Activist, som kan samle penge, men ikke rigtig kan finde ud af at lave sådan noget med kurer. Hun er jo ikke ekspert i den slags ting. Så det synes jeg er enormt godt lavet, og jeg synes, det er enormt fedt med alle de her mange nye terninger. Det er jo simpelthen bare, det er en kæmpe fan af sådan nogle terninger, og jeg synes, det hele mekanismen i det her med de her terninger fungerer rigtig, rigtig godt. Altså det er jo klart, som min holdning til The Cure er, det er jo et mere tilfældigt spil end det almindelige Pandemic, hvor at tingene ikke er så tilfældige med de her terningrul, men det er til gengæld lidt hurtigere spil. Og på nogle måder kan det også være sjovere, fordi man kan have den der, åh, kan jeg klare det, kan jeg klare det, og så ruller man terning og så videre. Men til den her udvidelse, der er så også lige et lille men med hensyn til de her ting, og der er lige et par ting, jeg godt vil sige, i forhold til for eksempel de her terninger. Altså det her, jeg ved ikke, om I kan se det, det her, det er jo ikke godt nok. Hvorfor er det hvide? Det hvide er skallet af simpelthen. Jeg skal ikke kunne sige, at det bliver ved at skalle af, eller det er bare sådan her, de er fra originalen, at de ikke er farvet ordentligt. Men det synes jeg simpelthen ikke er godt nok. Altså, og det var faktisk også et problem, der var med Pandemic The Cure. Det er nogle utrolig fede terninger i alle mulige farver, med alle mulige symboler på. Jeg elsker det, men de skal da være lavet ordentligt. Dårligt, dårligt. En anden ting, det er, hvis vi lige tager, det ved jeg ikke, om I kan se. Måske er det sådan nogenlunde, jeg ved ikke, om man kan se det her. Prøv at se de her to. To af spilpersonerne. Kan I se, det bliver en skarp? Ja. Den ene er lilla, og den anden er rød. Og der skal man altså være noget af et falkeøje, eller også, det, jeg ved ikke, om man kan, om det gengives ordentligt her på kameraet, men farven, forskellen i farven på de to, den er altså så minimal, at det er faktisk svært, når man skal skille terningerne ad fra hinanden, for at ligesom sige, hvad for nogle er dine, og hvad for nogle er mine. Selvfølgelig en lille ting, men ret dumt, det er ikke bare at vælge nogle farver, der ikke er så ens. Så er der en anden ting, min udgave af, hvad hedder det, Pandemic The Cure, der ser det sådan, der ser spilpersoner sådan her ud, og der har de sådan en lille, det er sådan ligesom, det skal være sådan en, man har hængt om halsen eller sådan noget, jeg ved det ikke, mens i den nye, der har man ikke den der op foran. Og faktisk det, de foreskriver, når man skal spille spillet, det er, at man skal tage spilpersonerne, så skal man blande dem, så tager man to, og så skal man vælge den ene af dem og sende videre til den næste, der så tager to, og så vælger man en tilfældig af dem osv. osv. Så det vil sige, i virkeligheden, så går de ud fra, at man skal kunne blande dem her sammen, og så skal man ikke kunne se forskel på dem. Men det kan man jo, fordi at de gamle har jo de her oppe i toppen. Men det kan være, at nyere udgaver af Pandemic The Cure ikke har det her, det skal jeg ikke kunne sige, fordi det er noget tid, siden jeg fik det. Men det er mærkeligt. Men det er jo inde i hele Pandemic Franchisen, som det hedder, jo at lave om fra spil til spil, laver de om på, hvordan brikkerne størrelser og alt muligt, og det er vildt irriterende. Men sådan er det bare. Hvis vi skal ind i, det var spilpersonerne, der er der de her event cards, som man har med. Det er jo bare fint at have nogle flere. Det synes jeg, det er super sjovt at have noget variation i dem. Og der er også nogle af dem, hvor der er sådan lidt ekstra sjovt i at gå for, hvor man skal sådan sidde og tænke og gøre ting. Så det er jo fedt med noget variation. Så thumbs up til det. Og så har vi den lille sygdom. Og altså, både og, det gør spillet sværere. Der er flere sygdomme, der skal kurere, så det gør simpelthen bare spillet sværere. Det er også det her med, at man ganger med to og trækker en fra. Det gør jo specielt i forhold til, når man inficerer og skal trække op af posen, når man så ruller de der lilla, og så skal man pludselig have flere terninger, eller man skal tage nogen ud af posen og sådan noget. Det gør jo den lilla sygdom mere ubehagelig og træls at have med at gøre. Så udover at der bare er en sygdom mere, så gør det også spillet sværere, at det er en, der ligesom kan ødelægge ens spil, fordi den er svær med at gøre. Og til gengæld kan man så selvfølgelig være heldig, når man ruller, og man får en masse gange to, og så kan man helbrede den hurtigt. På den anden side kan man også være uheldig, når man skal helbrede den. Så den er så lidt mere random, men
Det gør spillet sværere, men jeg synes faktisk, det er fint nok. Det kan jeg sagtens leve med. Det kommer selvfølgelig an på, hvis man synes, det er svært nok i forvejen, det oprindelige spil, så kan det være irriterende her, men der har vi jo den her feature med, at vi kan bare køre ned på intro-niveau, og så spille det på intro-niveau, i stedet for med den lille sygdom. Så godt fundet på, og helt i tråd. Selvfølgelig kan man sige, hvad havde jeg regnet med, når jeg købte den her udvidelse, fordi det er jo altid en lille sygdom, der kommer i de her pandemikudvidelser, så selvfølgelig regnet med, den var der. Men så er der også den helt nye ting her, som er de her hotzone ting, de her hotzone terninger, der jo både kan være positive og negative i deres impact på spillet. Og man kan jo spille med dem, og så uden den lilla, og så med den lilla og uden dem, eller med det hele på en gang. Og det spil, jeg viser jer, det er, at hvis man spiller med det hele på en gang, så kan det gå virkelig ned ad bakke. Og jeg ved ikke helt, fordi man kan sige, at det, der sker lidt med de her terninger, det er, at de har jo hvide sider og gule sider. Og de gule sider, de er rigtig trælse, og det vil sige, dem vil man helst undgå. Så typisk vil man gøre det, når man spiller, at man kommer hen, og så forsøger man at komme af med de gule, og så ligger de på en hvid. Og så skal man jo være ret, i knibe, eller være sikker på, at man ved det, hvis man skal begynde at rulle med de hvide, fordi man risikerer jo, at der kommer en gule side op. Så på en eller anden måde er det sådan lidt et benspænd, der ikke sådan helt nødvendigvis giver så meget til spillet. Så alt i alt, de her fire ting, fint nok. Jeg synes måske, de her, de er lidt, ja, okay. Det er med, og man kan bruge det. Det er fint nok. En ting, jeg faktisk ikke var så vild med, og det var, at man skal sætte det her klistermærke på, for at vise, at det er, at den lilla, den kan bryde ud her i det så Indien, ikke? At den kan bryde ud ind, så sætter man sådan en lille klistermærke her på den. Og grunden til, at jeg ikke kan lide det, det er, jeg ved godt, at det ville koste mere papir og pap, hvis man havde lagt nogle nye af de her skiver med, men man behøvede kun tre, og jeg har det lidt sådan, hvis jeg nu var blevet træt af den her expansion og gerne ville sælge den, men det kan jeg jo ikke, fordi nu har jeg jo brugt det klistermærke på min kort her, og det er den, der skal købe det, vil jo selvfølgelig have det klistermærke med. Så nu har jeg bundet mine to spil sammen, og kan ikke sælge dem separat, hvis jeg vil af med det senere. Det synes jeg faktisk er lidt en træls ting. Og det bringer mig til det sidste, jeg lige vil sige. Og det er, prøv at se her. Den her kasse, ikke også? Og så lad os prøve at se, hvad der sker, når jeg åbner den. Det her. Så meget, prøv at se. Så meget. Alt det her, det er bare pap. Det er hernede, tingene ligger, og jeg vil sige, man kunne have brugt, jeg vil lige sige, næsten halvdelen af den her plads, så kunne det have været der alligevel. Hvorfor skal den her kasse være så kæmpe stor? Altså, det er der ingen grund til. Altså, det er derfor, jeg tror, de har kaldt det en super expansion. Det er for, at man skal ligesom føle, man får noget, der er lige så meget som det originale spil. Og det må jeg jo sige, det er det jo bare ikke. Altså, det er jo nogle flere terninger, og det er nogle flere, kort og sådan noget, men det kunne have været i en kasse, der var halv så stor. Og der tror jeg bare, at nogen har siddet derinde og tænkt, men vi kan jo ikke, fordi prisen på expansionen er sådan cirka i hvert fald de priser. Jeg har set det samme som originalspillet, og der har jeg sådan lidt, okay, hvis man skal betale samme pris for at få nogle flere terninger, for at få en ny sygdom, nogle flere spilpersoner og sådan noget, sådan lige på kanten, at man skal det. Men hvis vi har en lige så stor kasse, så tror folk jo, at det er lige så stort, det man får. Jeg kan nemt og uden overhovedet at gøre noget ved indholdet af min The Cure-kasse, kan jeg fylde det hele ned i den. Så ja, lidt noget pjat. Men når det er sagt, der hvor det her spil virkelig batter, det er på de her ekstra spilpersoner. Lad os se, om jeg kan finde dem, de er her. Jeg synes, det er enormt fedt at få noget variation i det. Det er virkelig sjovt at prøve at spille med de her nye, der kan alle mulige andre ting. Og jeg synes også, at de her nye er rigtig gode. Det er selvfølgelig også altid sjovt med lidt nye events. Det er sådan, ja, det er fint nok. Og det her grønne her, ikke så vigtigt. Så alt i alt, så thumbs up til den her udvidelse. Jeg er glad for, at jeg har den. Jeg er glad for at spille med den. Den kan jeg stærkt anbefale. Tak fordi I kiggede med. Kan I have en god dag, til vi ses en anden gang. Hej hej.